sammen. Ja, så er Simon der på menuen. Og her er pyntet op på festlig vis. Jeg fylder 100 år her midt på skyen og ser på verden fra mit paradis. Nu er der gået tid fra da jeg rejste. Her fejres jeg som himlens superstar. Englekys, ja, jeg er klar, og Sankt Peter passer bare, mens jeg hygger mig og kigger ned fra oven. Hvis jeg nu stadig havde været til stede og hygget mig på gamle moder jord. Hos Simon var der altid fest og glæde. Ja, der var knald i både syd og nord. I dag, der vil jeg sikkert få ballade, hvis jeg vil nærme mig et inderlår. Hold da kæft, hvis I forstår. Ja, jeg havde fået 20 år. Godt de 100 bliver fejret herfra oven. Jeg ville gerne fejres i avisen, men hørte så og blev en smule sur. For den er overtaget af personer, som aldrig skriver noget om kultur. Min plads ved Svinget Port, der har de skrevet, at dette sted måske skal skifte navn. Hør, hvad biler de sig ind? Ja, jeg fatter ikke en pind. Men alligevel, jeg mindes alt fra oven. Nu har jeg boet mange år på skyen og set på verden, som engang var min. Jeg går igen i Esbjerg-revyen. Ja, her kan man da få et billigt grin. Så tak fordi I hylder mig dernede. Her året for min runde fødselsdag. Jeg er sikker på, der bliver sjov og sang og fest og lir. Kære venner, jeg er med jer herfra oven. Ja, hvor I da søde. Nu har jeg altså ikke tid til at snakke mere med jer. Nu skal jeg ud på Mælkevejen med min morgenbolle engle. Kan I holde jer munter?